Klokken er 2 lige præcis næsten, som I kan se. Og vi skal cirka køre med en halv time. Så jeg har ikke særlig lang tid til at spise, så det der, jeg har lige en halv time. Og så så er det ud i bil, og så videre til Aarhus. Og så har det snedet udenfor. Det ved jeg ikke, om I kan se, hvis vi ligger her. Nope. Det kan jeg ikke se, men det har det altså. Det er meget mørkt. Det har snedet udenfor, og jeg ved ikke, om det gør det besværligt at komme til Aarhus så. Men det tror jeg måske lidt, det er. Men ja, jeg vil lige se at gøre mig fuldstændig færdig, og så, så ses vi nok lidt ude i bilen. Kommer an på, hvis jeg falder i søvn derude. Men det, ellers er det nok det, vi gør. Vi er ude i bilen, og vi gider ikke lige at koppe musik på. Men vi sidder herude i bilen, og klokken er ikke særlig meget. Nu kommer min far lige, men det skal vi ikke tage os af. Men klokken er ikke særlig meget. Vi skal til at køre. Og så tror jeg egentlig, det bliver en voldsom fed tur. Men jeg tror lige, min far skal ryge først. Jeg er ikke sikker. Det kunne godt være sådan en ham ting lige at gøre. Men ja, klokken var 2:27. Vi skulle helst køre klokken halv. Og det får vi også sådan cirka gjort. Jeg tror. Så er vi kommet til, hvad det her sted hedder egentlig. Det er Flæde. Nej, men hvad, hvad nu er her? Det er Frederikshavn, er det ikke? Jo, det er det. Frederikshavn. Og vi skal til ombord på, på færgen. Og det bliver mega nice. Yes. Og, ja, vi er det ikke noget med 4 timer færgeturen tager? 3,5 time skal vi sejle. Og så havner vi i Hylleborg. Tidspunkt at starte vloggen på, men altså vi står. Det er ikke lige meningen, at vi skal stå ved alkoholen. Det er bare lige her, der er mindst mennesker lige at snakke til. Og hvis jeg ikke kommer til at snakke så meget, så er det fordi, at jeg skal lige vende mig til at optage i offentligheden. Og jamen, vi står i shoppen i hvert fald på færgen. Bare roligt, jeg drikker ikke selv. Det må jeg ikke nu. Men hvis jeg ikke siger så meget, så er det fordi, at jeg går rundt i en shop, og jeg skal lige vende mig til at optage i offentligheden. Men det er jo så derfor, jeg ikke rigtig snakker. Ja, der var lige sådan en testprøve derhen, jeg ved ikke, om man kan se. Men på en 1 million prime, eller Prive hedder den så. Og den dufter sygt godt. Far, ja. Den 1 million prime, der er derhen, ikke? Den dufter. Ja. Prøv at dufte den. Ja. Er den god? Jo. Jo. Jeg føler, vi går lidt i ring, men jeg tror, vi går ned til slikket og prøver der. Og kigger lidt. Og jeg kan lige speede op, hvis jeg ikke siger noget i lidt tid. Kan jeg lige speede den op eller et eller andet. Købe sådan Lego. Skal købe sådan en? Nej, det skal vi ikke. For dyr. Alt for dyr. Ikke rigtig noget lige her, synes jeg. Tænker over, hvad jeg vil købe. Og så for resten så er klokken cirka 5:40. Og ja, vi skal vel bruge noget slik. Jeg går ned i slik. Slik. Tingling. Det er helt nyt for mig, det her. Jeg snakker til et kamera midt i offentligheden. Det
Det føler jeg underligt, men det er nice. Det bliver den her thumbnail. Det bliver YouTube thumbnailet. Men skal jeg have en kiks? Nej, det har far købt. Hvad skal jeg sige? Ja, de er sygt dyre. Sådan 49. Jamen, de er også sygt gode. Det jeg er enig i der. Jeg ved virkelig ikke, hvad jeg skal købe. Jeg er helt lost. Niklas, jeg har ingen idé om, hvad jeg skal købe. Jeg har 300 kroner, men jeg aner ikke, hvad jeg skal bruge dem på. Køb sådan en gang. Twix? Jamen, jeg ved bare, at jeg får ikke appetit til dem. Så kan du købe fersken, de er altid gode. Jamen, fersken, den bliver bare træt. Så køb stjernemix. Jeg vil have noget nemt og chokolade. Mabu. Ja. Hvor er Mabu? Vi skal finde noget Mabu. Hvad er det? Skal vi finde den rigtige? Skal vi bare have mælkechokolade? Altså, jeg har altid en mælkechokolade. Ja, den tager også mælke. Det er rigtig mælke. Ja, har vi en mælkechokolade? Det er helt i orden, synes jeg. Skal vi købe nogle jelly? Ej, vi skal ikke købe alt muligt ubrugeligt shit. Ja, det er nederen at købe ubrugeligt shit. Det er det engang, man var lige. Jeg begynder at vende mig til det. Hold da fast. Ja. Far, det er det til mig. Jamen, det behøver ikke, I behøver ikke købe noget. Vi har et butik. Ja, jeg til køber sådan. Og også til sådan noget. Swix, har jeg har også købt dig og sådan noget, som vi kan putte i lommen. Ja. Og nu har jeg sådan en stor lomme, så jeg har jo ikke. Jamen, jeg har også en stor lomme. Jeg skal lige finde noget sådan lige til et eller andet, jeg lige kan sidde og nappe lidt af. Nej, udover chokolade, jeg tænker på sådan, den er også bare dyr. Og jeg har også, hvad hedder det? Ui, det ved du. De der KitKat. Men jeg kigger her også. Hvor meget er det her? Fra hvor meget er det? Jamen 20. Nej, 29. Jamen, hvad er det danske? Det ved jeg ikke. Men den har rigeligt. Men jeg skal lige finde et eller andet til mig. Sådan. Det har du. Nej, det har jeg ikke. Far, måtte jeg ikke selv bruge mine penge eller hvad? Nå, jo. Det jo, præcis. Nå, ja. Jeg skal lige finde et eller andet, jeg kan ikke. Ja. Så smutter vi over og køber her. Så fik vi også en pakke skills. Skills. Har du dine moneter? Moneter? Dem har jeg i kopper. Nå. Men ja, vi skal til at betale, og jeg ved faktisk ikke, hvor mange penge jeg selv har brugt, men jeg har det her. Du må gerne starte vloggen. Hvad så? Nu sidder vi her og chiller lidt. En chokolade. Det er min. Det er Nikolajs. Og jeg har overtaget vloggen. Ja, det har jeg ikke. Mange tak. Vi sidder her og jeg har lige været inde fra butikken, og vi har ikke rigtig der. Jo, jeg har brugt sådan en række. Jeg ved ikke, hvor mange penge. I kan lige se bongen her. Så, altså, en pakke Skittles Fruit, den kostede 54 svenske kroner. Og Mabu, den kostede ca. 27 svenske kroner. Så jeg kom af med en 67 kroner eller sådan noget. Men vi sidder her, der er ikke meget lave. Vi venter egentlig bare på, at vi lander, så vi kan komme ned i bilen og køre videre. Så det er mega chilleren. Det er mega chilleren. Mm. Men jeg vender tilbage lidt senere. Så er vi nær Jytteborg, tror jeg. Vi er snart her i hvert fald. Jeg ved ikke, om I lige præcis kan se ud af vinduet derhen. Men skal lige se, om jeg kan finde et vindue over nu. Der. Cirka lige der. Der er der et vindue. Det klipper vi lige ud, det der. Fordi der er sådan noget igen. Men vi er i cirka i Jytteborg meget snart om. Hvad tror du? En halv time. Cirka. Og så er det en køretur på 9
6 timer. Og det er ikke så fedt igen. Men jeg optager videre, når at vi er kommet af. Til hytten her i Sverige, og nu kan se, så er der en del sne udenfor. Det er rigtig, rigtig lækkert, og vi er lige i gang med at pakke ud. Det er hvad vi har med. Alt muligt, bullshit og bacon. Hej, Nicola. Hej. Okay, det var sådan lidt ægget. Det her, det er altså, hvor man kan sove. Der er ikke så meget lys, men her og her. Og herinde, der er slet ingen lys, men der er også to køjer, det er fuldstændig vant til. Kan man ikke tænde noget lys? Der er super lys. Okay, kan man tænde der? Hvor kan man tænde den her? Ingen idé, faktisk. Ingen idé om, hvor den er henne. Ah. Jo. Nej. Så er der lys. Der er køjer her, og der er en underseng her. Og det samme er der herude. Og her er vores gang, hvis man kan sige sådan. Eller det kan man. Og så er der også dansk TV. TV2. Det var måske copyright, det der. Det tror jeg lige, vi flimmer ud eller et eller andet. Det tror jeg, vi gør. Og ja. Så nu kan jeg faktisk endelig sige velkommen til Sverige og velkommen til min Sverige-vlog. Jeg er lige kommet hjem fra den første skitur. Hvor mange runder var det, vi fik? Var det ikke 4-5 stykker? 4-5 stykker fik vi op og ned. Jeg fik lige smadret mit ben her på allerførste dag. Det var ikke så smart. Jeg havnede i et træ. Så simpelt er det. Det vil jeg råde jer til ikke at gøre derhjemme. Det må I ikke gøre derhjemme. Det er farligt. Men vi er lige kommet hjem fra allerførste skitur. Og hvad? Ja, men man må gerne sige flere ting i en, eller flere ting to gange. Så er det her slutningen på dag 1. Jeg kører turen på vej hen, og så lidt herop også. Jeg synes, det var en rigtig dejlig dag. Og det har været hyggeligt at have jer med. Jeg har tænkt på at vlogge hele tiden, fordi jeg vil gerne give jer noget. Jo. Så det har jeg så formået, tror jeg, at gøre i dag. Men ja. Klokken den er lidt i, det kan jeg lige tjekke hurtigt her. Lalalala. Klokken den er 8:55, og jeg skal sætte seng. Jeg står op klokken 2, jo. Jeg står op klokken 2 i nat. Altså natten til lørdag nat, står jeg op klokken 2 der. Og så har jeg lige sovet et par timer eller sådan noget i alt. Så ja, vi skal op klokken 8 i morgen. Og jeg tager med på tur der også. Og men ja, hvad er der med at sige? Husk at like, hvis I kunne lide den her video. Og hvis vi har en part 2, hvis vi har en dag 2,
så like. Men der kommer nok en dag to, uanset hvad. Men hvis jeg skal gøre noget rigtig awesome på skiferie her, så vil jeg gerne bede om 7 likes. 7 likes. Og så laver jeg noget sindssygt her på skiferie. Og jeg tror godt, I kan gøre det for IR, de sejeste mennesker i hele verden. Jeg holder af jer som min egen familie, vil jeg sige. Det er lige før i hvert fald. Men 7 likes er like-goated på den her video. Og hvis du ikke har subscribet endnu, så må du gerne gå ned og gøre det. Der har jeg sådan en knap her på skærmen heroppe på et tidspunkt. Jeg tror, det kommer til at være lige her. Så kommer der også nogle andre videoer sådan deroppe og hernede. Du kan trykke på den lille logo, der er heroppe, eller så kan du gå ned og trykke abonner. Og lige ved siden af abonner-knappen er der en lille klokke, du også gerne må trykke på, så du kan få notifikationer, hver gang jeg uploader en video. Og det vil være ultra nice. Men ja, 7 likes på den her video, jeg laver noget sindssygt på skiferie. Tak fordi I gider os med i dag. Vi ses i morgen. Hej.